overhovedet ikke at spille det. Hvis vi bliver ved med. Hvad er det? Justin! Man kan godt høre, hvilke to det er, og det er sådan lige da. Kasten, gør det, gør det, please. Det går, det går, det går, det går. Gør det. Er du en svans? Tør du ikke?